Vi vil i denne video vise, hvilket udstyr, der er vigtigt at have med i kanoen. Hver ende af kanoen bør være forsynet med flydeline, som er minimum 1,5 gange kanoens længde. Der skal også være en pøs og en svamp til at lænse kanoen, hvis der skulle komme vand ind. Udover de padler, man anvender, bør man have en ekstra padel i kanoen. Man bør også have en række andre ting med i en vandtæt pakning. Her er vist førstehjælpsgrej, forskellige typer bivaksække, hurtig energi, varmt og koldt at drikke, ekstra tøj til årstiden, husk altid en hue. Det hele pakkes vandtæt og sikres i kanoen. I sin vest der skal man have en fløjte, og det anbefales kraftigt, at man har noget hurtig energi med sig, og derudover en mobiltelefon, som er pakket vandtæt.